lokalråd i Sæd, vi vil gerne have en bålhytte med ind til den, der er her bagved. Og den skal være på legepladsen. Og legepladsen den etablerede vi sidste år. Den ligger 200 meter herfra, midt inde i Sæd by. Og målet med legepladsen, det er at skabe noget liv og noget glæde for vores børn og unge. Og med en bålhytte, så vil vi kunne være med til også at samle familierne, hvor vi kan glæde hinanden ved, at der altid er mulighed for at grille og lave bål med snobrød. Så det er formålet med at etablere en bålhytte på vores legeplads i Sæd. Og Hanne, synes du, det er en god idé? Jo, helt bestemt. Jeg tror, den bliver brugt rigtig meget. Der er rigtig mange børn og børnefamilier i det hele taget i Sæd. Jeg tror, den vil, den vil være glæde. Så derfor søger vi hjem og fixfonden om penge til materiale, så vi kan etablere denne her bålhytte. Så alt, hvad der kommer ind, det er vi selvfølgelig meget taknemmelige for.